For længe, længe siden, langt inde i en skov, boede der nogle små sjove væsener. De kaldte sig smølfer, og de var gode. Så var der Gargamel, den fæle troldmand. Han var ond. Jeg hader smølfer! Jeg skal nok fange jer. Jeg vil fange jer alle, om det så er det sidste, jeg gør. Jeg skal fange jer. Jeg finder jeres by en dag, og så vil I fortryde. Skoven ligger der endnu. Og hvis du lytter godt efter, kan du måske stadigvæk høre Gargamels stemme. Og hvis du er heldig, kan du måske også få et glimt af smølferne. Spise alene, hvis det der ikke er nytårskage. Åh, krydrede kastanjekugler. Meget morsomt, skæmte smølf. Åh, meget morsomt. Meget morsomt, skæmte smølf. Meget morsomt. Lad mig nu se. Selvom himlen er blå, er der altid en sky. Nogle gange så forbløffer jeg altså mig selv. Hvad foregår der derude? Meget morsomt, skæmte smølf. Meget morsomt. Det fortæller jeg til gammel smølf som det allerførste i morgen tidlig. Gammel smølf, er du vågen? Det er jeg nu, dydig smølf. Hvad er så problemet, mine kære smølfer? Skæmte smølf smed en mudderkage i hovedet på mig i nat. Og han forvandlede min midnatskage til en muddernatskage. Det lader til, at skæmte smølfs nummer er ved at gå over gevind. Mægtig smølf? Jeg må vist hellere snakke med skæmte smølf med det samme. Hvad må denne smølfede dag vil bringe? Du ødelagde min kage, skæmte smølf. Og du ødelagde min koncentration. Men jeg har ikke... Skæmte smølf! Du har ødelagt min dag og min kjole og mit hår! Så, hister nu ned, smølfine. Skæmte smølf, er det dig, der er ansvarlig for de muddernummer? Nej, gammel smølf, men jeg ville ønske, at jeg var. Det var ham. Det var ham, gammel smølf. Det er soleklart. Se bare på hans smørrede grin. Godmorgen alle sammen. Hvad foregår der? Hvor kom den nu fra? Mægtig smølf! Hvad er det, gammel smølf? Det ligner en lille flyvende måne, og jeg tror, den er i vanskeligheder. Sanseløs havsmuld! Mudder det by! Hvad er det ulækkert! Jeg har da set noget lignende, gammel smølf! For at sige sandheden, dydig smølf, det har jeg heller ikke. Måske er den fra en anden verden. Et sted hedden sides månen og stjernerne. Lad os nu være realistiske, drømme smølf. Hvordan kan noget rejse hele vejen fra hinsides stjernerne? Det er umuligt! Den er for lille! Den lander oven på mit hus! Forbløffende. Aldeles forbløffende. Ja, jeg fatter det heller ikke. Måske bliver den sendt hertil af intelligente væsener fra en anden planet. Hvis drømmesmølf har ret, mine små smølfer, bør vi gøre et godt indtryk på vores uventede gæster og give dem en smølfed velkomst. Det skal være bare en fornøjelse, gammel smølf. Det er intelligente væsener. Jeg kan ikke se noget væsentligt. Der er ikke andet herinde end at grak mig! Mægtig smølf, dydig smølf, mine smølf, byggesmølf, nævnsmølf. Vi må ind og hente klumpesmølf. I må være det væsentlige musiksmølf snakkede om. Og svære slammer. Hvem er du, blå bing? Forbløffende. Helt forbløffende. Ja, gammel smølf. Hele dette forbaskede sted består af mudder. Jeg hader mudder. Hvad er det mine skabter? Hvad er dog det for noget? Det må være motoren, der får månen til at flyve. Men den kunne vist godt trænge til en reparation. Ja, må det ikke.
Alt til sin tid, byggesmøf. Åh, der er en stige derhenne. Følg efter mig og vær stille. Åh, se på den ben fra jorden. Kuh, hvor så blåb du da? Det kilder. Vi dig kilder. Ja, I gør. Godt. Åh, ja, der er Gammel Smølf. Jeg har fået nye venner. Velkommen til jorden. Og sæde slammer, Gammel Smølf. Jeg hedder Gammel Smølf, min kære ven. Gammel Smølf, Gammel Smølf, ja. Mig være slamfar. Det er jo i sandhed en historisk begivenhed. Der er meget, som vi smølfer kan lære af jer. Ja, det er helt rigtigt. Så som hvem, der har ansvaret for at masse mit hus. Alt til sin tid, dyde smølf. Slammer skib gør puff puff. I stykker, ja, det værer. Jeg skal nok reparere det. Det vil være mig en fornøjelse. Det er meget smølfet af dig, bygge smølf. Kom, slammer, så skal jeg vise jer vores vidunderlige landsby. Måske kan I også lære noget af os. Jeg er også bekymret, baby Smølf. Hvis de ikke snart kommer ud, så må vi altså gå ind og hente dem. Gammel Smølf, hej, det er godt. Vær ikke bekymret, mine smølfer. Vi har det alle sammen fint. Og så fandt jeg nogle nye venner. Nye venner? Åh, hvor smølfe. Det her er slammerne. Men de er jo aldeles møgbeskidte. Jeg forlader ikke mit hus, før de er forsvundet igen. Jeg synes, de er morsomme. Så er det alt sammen. Ja, vi lige alt sammen. Deres rumskib skal repareres, så de må blive her nogen tid, og de skal føle sig helt velkomne. Ja, Gammel Smølf. Det er mit seneste mesterværk. Sacre bleu! Du har gjort mit mesterværk til det rene magtværk! Er det ikke de mest smølfede blomster, du har set? Jo, smukke ben, det er... Du smølfe! Ups, undskyld, smølfine! Det var i orden. Jeg skifter bare kjole. Hvad laver I slammer i mit hus? Det er morsomt, vi leger voksne! Vi store slammer! Kan vi vide, om kagen er kold nok? Wow, der er mudder i kagen! Ja, mig gør! Smager meget bedre sådan! Tja, de siger jo, at naturlig føde er bedre for en. Jeg er meget glad for, at I slammer kan lide vores landsby. Slammer lille smørfbandsby. Vi gør, ja! Ja, vi lille! Javel, ja. Og i morgen vil byggesmølf og minesmølf hjælpe jer med at lave jeres måne, så I kan fortsætte jeres rejse. Godnat, slammer. Godnat, smørf! Smørf have alting! Slammer have ingen bing! Måske slammer også kan have alting! Med fornøjelse, Gerhard. Med fornøjelse. Jamen, sig en forestilling. Det bliver smølfet. Smølfine. En kunstner er i sandhed romantisk. Slammer have alting, ligesom smørf. Sig mig, hvad er det, der smølfer her? Slammer have alting nu, ja. Det kan jeg se. Slammer lige det her. Slammer blive for altid. Jamen, hør nu her. I er velkomne til at blive indtil jeres måneskib er repareret. Slammer, gå hjem! Hvor jeg altså elsker at optage. Slammer, gå hjem! Jeg tror, vi lærer hjemme. Slammer, gå hjem! Slammer, gå hjem! Slammer, gå hjem!
Baby Smølf har lært os en værdifuld ting, mine kære smølfer. At dele er den smølfede måde at hjælpe slammerne på. At dele? De har allerede taget det hele. Det er derfor, vi må dele den måde, vi opfører os på med dem, mine kære smølfer. Så kan slammerne nemlig danne deres egen smølfede livsstil. Fyld så tærtebunden med smølfevær og bag indtil det bobler. Smurf basser! Bedre end mudder! Stol på mig, vilde med demonstranter. Det er helt forkert at dele med de vær slammer. Men du, Smurf, de er vores venner. Venner? Det er jo helt indlysende, at slammerne har overtalt dig til at tro, at de er nogle harmløse væsener. Åh, dyde Smølf, halvdelen af tiden kan jeg slet ikke forstå dem, men de er stadig mine venner. Slammerne kan ikke blive mere slammede, men måske kan de blive mere smølfede. Ja, lad os bare prøve. Det bliver måske sjovt. Jeg håber, at du i det mindste bliver her sammen med mig i protest. Jeg hader protest. Jeg kan slet ikke se forskel. Der er noget meget interessant ved det her mudder. Nu slammer gør den smørfede måde. Og vi smølfer gør den slammede måde. Slammede måde? Jeps, jeres mudder kan bruges som gødning til vores smølfebærmarker. Og det kan også bruges til at lave mursten. Ja, mine kære smølfer. Der er meget værdifuldt i alle slags kulturer. Vi slammer må fut, ja op. Tak for alt sammen, smørfe. Farvel, smørfe! Farvel, smørfe! Tja, vi smølfer er ikke så forskellige fra slammerne. Især ikke dig, baby smølf. Tak, du smølfede. Nu får man da ikke mudder i hovedet mere. Den sande kunstner forstår at fange den dejlige smag i moder naturs arbejde. Jeg ved, hvad du mener, Maler Smølf. Smagen er selvfølgelig også vigtig i kunst. Det var ikke den slags smag, jeg tænkte på, Maler Smølf. Nå, men I er lige den smag, jeg tænkte på. Gargamel! Grimsusette! Bare vent til jeg får fat i jer, I redsomme små bæster. Nu har jeg jer. Hey. Nej. Hvad bide, Glubrian? Gargamel, knibe, Glubrian. Forstyrrer Glubrians søvn. Bliv nu ikke hissig, herr Glubrian. Jeg skal nok befri dig på slet ingen tid. Glubrian, fred. Glubrian, masse, Gargamel. Mua! Jeg siger dig, jeg skal hævne mig på det udyr. Det er sidste gang, at Glubrian skal få lov til at ødelægge mine planer. Jeg ved, at det er her et sted. Her er den, Asael. Jeg vil gøre kål på både smølferne og den kæmpe med en og samme trolddom. Det her tryllepulver vil gøre det af med Glubrian og de små glubske smølfer. De her gamle laner vil blive det perfekte tøj til den nye og forbedrede Glubrian. Den søde lyd af drømmeland er sig. Det store grødhovedsdrømme vil snart briste. Vi skal først give ham tøjet på. Den her passer perfekt. Nu er det tid til magi. Troldmandstråber skal du få. Gør nu Glubrians smølfe blå. Det virkede, det virkede. Der er ingen tvivl længere. Jeg er et geni. Vågn op, Glubrians smølf.
Hvem råber i Glubrians ører? Ja, det gør jeg, Glubrian Smølf. Din gamle ven og nabo, Gargamel. Nabo? Ven? Jamen, du bad mig jo om at vække dig ved daggry. Du må ikke forsømme dine morgensysler igen. Gammel Smølf bliver meget vred. Gammel Smølf? Ja, og du ved jo, hvor gemen han kan være, når han bliver vred. Hvorfor Gammel Smølf vred på Glubrian? Fordi du er en meget uartig Smølf. Glubrian er Smølf. Glubrian Smølf må skynde sig. Gammel Smølf vred. La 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 la. Og døde Smølf, hvis vi bare kunne ryste træet, så ville vi få masser af æren. Klumpe Smølf, klumpe Smølf, klumpe Smølf. Det er da umuligt for en Smølf, selv for stærk Smølf, at ryste det store egetræ. Glubrian Smølf hjælpe. Au, au, au. Glubrian Smølf stor hjælp, hva? Det er Glubrian. Au, han er blå. Løb, klumpe Smølf, løb. Nå ja, det glemte jeg. Hvorfor smølfer løb fra Glubrian Smølf? Løbe? Var vi ved at løbe? Hvorfor skulle vi dog løbe væk fra en anden smølf? Ikke smølfet. Selvfølgelig er det ikke smølfet. Vi skulle bare til at bære de æren, du hjalp os med tilbage til smølfelandsbyen. Glubrian Smølf også gå. Hvad? Glubrian, Glubrian, Glubrian. Du ved jo udmærket godt, at gammel smølf vil have flere æren. Gammel Smølf er vred på Glubrian Smølf i forvejen. Er det? Det er han så sandelig. Så sæt os ned, så vi kan komme afsted. Du bliver her og samler flere æren, Glubrian Smølf. Glubrian gør. Glubrian Smølf, god Smølf. Ja, det er du sandelig, Glubrian Smølf. God og dum. han ligner godt nok en Smølf. Forhåbentlig kan gammel Smølf finde ud af sammenhængen. Bare gå videre. Hvordan klarede I dog at samle dem i sådan en fart? Du gætter aldrig, hvem der hjælper os, gammel Smølf. Glubrian. Det er rigtigt, gammel Smølf. Hvordan kunne du... Han er blå. Han fulgte efter os. Glubrian Smølf bringer æren til gammel Smølf. Mægtig Smølf. Han tror, han Smølf, gammel Smølf. Det er bedst at snakke ham efter munden, gammel Smølf. Jeg forstår... Med smølfet, Glubrian Smølf. Tak, gammel Smølf. Du må vist hellere hvile dig lidt. Ja, gammel Smølf. Glubrian Smølf, træt. Glubrian, hvor har du det tøj fra? Ven og nabo, Gargamel. Det anede mig. Gammel Smølf, hvad skal vi nu gøre? Først må jeg finde ud af, hvilken trolddom Gargamel har brugt på Glubrian. Indtil da må vi behandle ham, som var han virkelig en smølf. Glubrian ser ud som smølf. Nu lærer at gå som smølf. La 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 la. La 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 la. Det er bare mit held. Glubrian Smølf kan ikke genere mig hernede. Juhu, mine Smølf. Glubrian Smølf hjælpe mine Smølf i mine. Det er snævret. Nej, Glubrian. Du er for stor til at komme herhen. Hvis mine smølf kom ind, Glubrian smølf kom ind. Shit. Glubrian elsker smølfebær. Nam. Nu Glubrian tørstig. Gammel smølf må altså gøre noget. Der er næsten ikke flere smølfebær tilbage. Jamen dog, den store blå knæk tømmer jo hele vores brønd. Din egoistiske smølf! Ja, det er han, smølfin. Hvor er dine manerer? Du er den mest usmølfede smølf, jeg længere har smølfet! Smølfin ikke være glad? Det kan du tro, jeg ikke er! Glubrian gør smølfine glad igen. La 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 la. Måske vil han gøre os alle glade ved at blive væk.
Der er ingen grund til at være bekymret, gammel Smølf, for jeg, dydig Smølf, er parat til at assistere dig når som helst. Jeg... Mange tak, dydig Smølf, men det vil hjælpe mest, hvis du tier stille. Undskyld, gammel Smølf. Smølfine, Smølfine. Du store guldgrube. Du er Smølfe! Glubrian, giv Smølfine smukke blomster. Se... Glubrian gør Smølfine glad igen. Hvis vi ikke får ham ud af landsbyen, har vi snart ikke mere landsby tilbage. Hey alle sammen, hvem vil spille smølfebold? Glubrian elsker smølfebold. Hvad er smølfebold? En omgang smølfebold er måske lige netop det, vi har brug for, så han ikke laver flere ulykker. Men jeg håber, vi spiller på samme hold. Glubrian elsker smølfebold. Jeg sparker her. Glubrian sparker. Smølfebold skægt. Det er så fuldt af liv. Det er så realistisk. Det er næsten for realistisk. Glubrian er blevet udsat for en meget kraftig trolddom, mine kære smølfer. Jeg kan slutte ud fra mine undersøgelser, at Glubrians smølfighed ikke vil forsvinde før næste fuldmåne. Og det er først i morgen aften. Nej. Med Glubrian i nærheden kan jeg ikke koncentrere mig om at male. Og jeg er for nervøs til at tråde en nål. Glubrian må fjernes. For ellers ødelægger han byen. Vi må holde ham væk fra landsbyen indtil i morgen aften. Så, mine kære smølfer, nu må vi bevare roen. Glubrian, hvad er det nu, du vil? Glubrian søvnig. Glubrian smølf er smølfehus og sovig. Du vil ikke kunne komme ind i et smølfehus. Du er alt for stor. Glubrian vil have smølfehus. Mægtig smølf. Gammel smølf. Hvordan skal vi dog få bygget et smølfehus, der er stort nok til Glubrian? Alle smølferne må hjælpe til. Jeg har en plan. Glubrian Malfe smølfer. Syre, Glubrian smølf ikke vores liv. Vi er bare nogle små blå bæster. Vi kan ikke lade være med at være så ægle. Hvad er det? Hold op med den larm, din lopperede. Asrael! Jeg sagde, du skulle holde bøtte. Nu kan jeg måske få lov til at sove i fred. Her er dit smølfehus, Glubrian. Glubrian elsker smølfehus. Og se her, jeg har en lille indflyttergave til dig. hvor smølfed. I har alle sammen lavet et fantastisk stykke arbejde med Glubrians nye hjem, mine kære smølfer. Men jeg tror ikke, alle vil være lige tilfredse. Glubrian, hvad laver du her? Hvad laver Gargamel i Glubrians seng? Hvad? Du tager fejl. Det er min seng og mit hus. Det er Glubrians smølfehus. Men det har tilhørt min familie i årevis. Det er mit hjem, kære hjem. Det er de forbistrede små smølfers mærk, Asrael. Skynd jer, mine små smølfer. Glubrian må for alt i verden ikke følge efter os. Sjovt. Meget sjovt. Glubrian elsker hver smølf. Humør til en gang seriøs intellektuel stimulation, og det eneste sted, jeg kan få det, er hos min seriøse intellektuelle gammel smølf. Gammel smølf! Jeg dydelig smølf. Har du en intellektuel stimulerende opgave, som jeg kan smølfe i dag? Noget revolutionerende, som vil ændre hele vores smølfede livsopfattelse. Noget, som vil ryste hele smølfehistoriens grundvold. Jamen jo, dydig smølf, det har jeg i grunden. Du kan jo for eksempel feje mit hus. Det var nu ikke lige det, jeg havde tænkt mig.
Sikke et spild af talent. Jeg burde skabe verdens sensationer og smølfe med intellektuelle lige mænd. Juhu, det er smølf. Jeg har endelig lært at få en smølfebold til at hoppe på hovedet. Forbløffende, klumpe smølf. Aldeles forbløffende. Er du ikke stolt af mig, du smølf? Ups! Klumpe smølf, se nu, hvad du... Åh, du smølf! Undskyld! Det er altså ikke godt nok, klumpe smølf! Jeg vil da gerne hjælpe med at... Jeg har fået nok af din hjælp, klumpe smølf, og nok af din klumpethed! Fra nu af, så lad mig være i fred! Døde smølf, jeg troede, vi var hinandens bedste venner! Hvad har dog fået dig til at tro det? Forsvind så! Gå ud og vær klumpet et andet sted! Døde smølf, jeg er ked af, og undskyld ikke godt nok! Jeg har den! Hvad skal du gøre? Klumpe smølf, hvad er det med dig? Jeg har en skrækkelig hovedpine. Og dyde smølf ikke være min ven mere. Bare rolig, klumpe smølf. Du har stadig en masse venner. Ja, du har. Og vi ser meget bedre ud. I hvert fald nogen af os. Kom, Clumsy Smurf, spil bold med os. Okay. Ja, Clumsy Smurf! Tak, du store smølf, at jeg er sluppet af med den kluntede smølf. Nu kan jeg endelig hygge mig med citater af døde smølf i ro og mag. til tider er jeg altså bare genial. Bare vent til klumpe smølf ser det her. Ups, det havde jeg nær glemt. Vi er jo ikke venner mere. Nå ja, så finder jeg da bare en anden smølf, som i højere grad vil kunne sætte pris på min brillante hjerte. Musik, smølf. Lad mig underholde dig. Jeg troede, det var meningen, at musikere skulle være afdæmpet. Bagesmølf? Gravsmølf? Måske var klumpesmølf alligevel ikke så dårlig en ven. Stakkels klumpesmølf. Måske var jeg lidt for hård ved ham, da jeg nægtede ham mit selskab. Jeg har det! Jeg vil vise, at jeg er en voksen smølf ved at være den første til at indrømme, at han tog fejl. Det var vel nok smølfet af at holde fest for mig. Det er da en fornøjelse, klumpe smølf. Ja, det er vel nok skægt. Synes I, jeg er skæg? Bare vent til døde smølf kommer. Synes du, at døde smølf er skæg? ja, jeg gør. Bare her forleden dag fortalte han mig den sjoveste vits. Det siger du ikke. Jeg tager med på, at klumpe smølf har det elendigt uden mig. Hvad? Ja, der er intet som en god dødesmølf-vits. Klumpesmølf gør nej af mig over for sine nye venner. Jeg er til grin over alt i landsbyen. Det eneste voksne, jeg kan gøre nu, er at løbe hjemmefra. Selvfølgelig må jeg tage det vigtigste med mig. For eksempel hele min samling af citater af døde smølf. Hvornår tror jeg, at døde smølf kommer? Spørg smølfine, hun inviterede ham. Nej, jeg troede, at pente smølf inviterede ham. Nej, jeg troede, at skæmte smølf gjorde det. Men hvorfor skulle jeg da gøre sådan noget? Juhu, døde smølf. Hvad det? Til hvem det må vedrøre. Jeg har forladt jer for altid. For altid? Nej! Led ikke efter mig i skoven. Jeg gentager, led ikke efter mig i skoven. Især ikke ved det store egetræ. Så må jeg heller finde et andet sted at lede. Det er nu en smule ensomt herude, når jeg kun har mig selv at tale med. På den anden side kan det kun blive den mest intelligente samtale, jeg har haft i flere måneder. Hvordan jeg, døde smølf, nogensinde har kunnet tro, at klumpe smølf var god nok til at være min bedste ven, er... Du har allerede en bedste ven, ikke sandt? Jeg mener... Sådan er det jo altid.
Hver gang jeg møder et interessant og intelligent væsen, så har de allerede en bedste ven. Åh, sagde jeg bedste ven? Jeg mente en pest af en ven. Åh, glimrende. Måske kan jeg så være din bedste ven. Tja. Jeg hedder Marke. Jeg har længe let efter en fyr som dig. Så er der da nogen, der leder efter mig. Juhu, døde Smølf! Døde Smølf! Jeg er alene over alt på nær ved det store egetræ. Azrael! Du er den sidste, jeg vil finde. Kom, dyde Smølf. Lad mig vise dig, hvor jeg bor. Vent et øjeblik, Marke. Hvorfor skulle jeg ønske at få dig som min bedste ven? Tja, jeg kan give dig tre meget gode grunde. Den første er, at min yndlingsfarve er blå. God start. Og jeg synes, at det ser meget stilfuldt ud med briller. Og allervigtigst, jeg er meget god til at lytte. Fremragende kvalifikationer. Især den sidstnævnte. Den kom fra. Døde Smølf må være omkring et sted. Men hvorfor smider han alle sine bøger væk? Nej, han er blevet smølfnappet. Jeg må finde ham. Selvfølgelig var det jo ikke let for mig at opnå positionen som den mest intelligente smølf. Men gammel smølf genkender talent, når han ser det. Du vil bedre kunne danne dig et indtryk af mig ved at tilbringe de næste mange år af vores venskab med at læse citater af døde Smølf. Jeg har overhovedet ikke til hensigt at læse dine dumme bøger. Jeg har andre planer med dig. Andre planer? Ja, jeg har. Du skal forsyne mig med al den energi, jeg overhovedet kunne tænke mig. Du kommer til at tilbringe resten af dit liv på det der løbebånd, dyde Smølf, gamle ven. Løbebånd? Men jeg troede, at du var min bedste ven. Bedste ven? Ha! Kun en tumpe. Vi kunne have dig som bedste ven. Nå, hop så op på det bånd og begynd at løbe. For er det ikke det, man har venner til? Glimrende. Mit badevand har lige den rigtige temperatur. Min te er dejlig varm. Og mit hjem er helt rent. Ja, dyde Smølf, min ven Marker. Du får det hele til at løbe lige efter planen. Jeg kan ikke blive ved. Meget længere. Du kan hvile dig et par sekunder efter, jeg har fået mit massage. Men prøv ikke at stoppe, for jeg kan mærke det med det samme. Nu har jeg chancen. Klumpe Smølf. Hvad? Hvorfor gjorde jeg en ende på vores venskab? Livet var så simpelt med dig ved min side. Hej så, døde Smølf. Hvor skal du hen? Klumpe Smølf. Hvad laver du her? Jeg kom for at redde dig, døde Smølf. Men nu vil den skrækkelige tølper bare fange os begge to. Nej, han vil ej. Du kan løbe afsted. Men jeg løber afsted her. Der er intet som en god massage efter en lang dags hvil. Du må løbe væk, døde Smølf. Verden har brug for dig. Det ved jeg udmærket godt, men jeg kan da ikke gøre det. Jeg kan da ikke efterlade dig her, klumpe Smølf. Det her er den næst værste situation, vi har været i. Virkelig, døde Smølf? Hvad var den værste? Tja, det var sidste sommer, da vi nær var blevet fanget af Azrael. Jeg kan stadig mærke den enkel kat. Ånd mig i nakken. Klumpe Smølf, Azrael ånder dig også i nakken nu. Hvad foregår der herinde?
Fortsæt du bare, Klumpe Smølf. Jeg vil ikke forhindre dig i at se dine venner. Jeg vil ikke være sammen med dem, Døde Smølf. Jeg vil hellere være sammen med dig. Vil du det? Ja da. Du er min bedste ven, Døde Smølf. Jeg ved lige, hvordan du har det, Klumpe Smølf. For sådan har jeg det også. Du var færdig med at smølfe blade sammen. Jamen, gammel smølf. Baby smølf har smølfet rundt, så jeg ikke har kunnet nå det. Den lille smølf bliver mere og mere ustyrlig for hver dag. Men hvis jeg nu passer baby smølf, så kan du jo tage resten af dagen fri. Må jeg, gammel smølf? Jeg synes, du har lavet mere end rigeligt i dag. Tusind tak, gammel smølf. Det var så lidt. Vi ses senere, baby smølf. Ridder Gargamel. Hvis det er de elendige smølfer, der laver sjov. Næh, det er fra min mor. Kære Gagge, denne pakke indeholder noget ganske særligt støv, der kan hjælpe dig med at finde vejen til smølfelandsbyen. Det er magisk tæppestøv. Bare put det på et tæppe, så bliver tæppet til et flyvende tæppe. Tja, med et flyvende tæppe skulle det være nemt at... Fordømt! Jeg har slet ikke noget tæppe. Måske kan det her kludetæppe bruges. Jeg kan snilt få øje på landsbyen oppe fra luften. Det virker! Det virker! Mødre er nogle gange så vidunderlige. Du kan godt begynde at glæde dig, Israel. Vi to skal have smølfebuffet i aften. Stans! Nej! Jeg trænger til ferie. Eller måske skulle jeg finde mig en stille hobby. Amatør-ornitolog, det er den perfekte hobby for mig. Vent nu lidt. Jeg har fået øje på en fugl. Nej! Det er en kamikaze-and! Hop så ned, din fjerfikserede fækat! Du kan sidde her, mens jeg samler ahornsirup. Ahornsirup er noget af det smølfeste, jeg ved. Efterår er en skøn årstid. At samle brænde er noget af det vigtigste, når man skal smølfe sig til vinteren. Og netop derfor gav gammel smølfer opgaven til mig. Hvorefter jeg gav den videre til dig. Tak, Døde Smølf. Undskyld, Døde. Jeg kunne slet ikke se, hvor jeg gik. Det kan jeg stadig ikke. Det er ikke så mærkeligt, Klumpe Smølf. Er det bedre? Jeg kan se. Halløj.
Det her stof er der af smølfkvalitet. Skræddersmølf kan garantrisse lave noget rigtig smølf med det. Husk brættet, klumpesmølf! Nå, sikke en morgen vi har haft, hva' baby smølf? Tænke smølf er et stykke stof. Hvad vil du sy, skræddersmølf? Jeg foreslår en brilleglas renseklud til mine briller. Eller nej, et omslag til min reviderede udgave af Døde Smølfs berømte citater. Jeg har en bedre idé. Der er faktisk mange ting, som man kan... Så... Meget morsomt, du smølf. Meget morsomt. Goddag, mine små smølfer. Hvad er der sket med dig, gammel smølf? Jeg har ikke lyst til at smølfe om det. Jeg må sige, du ser smølf ud i guld, baby smølf. Nu mangler du bare en guldblæ. Det passer til resten. Yeah! Må jeg præsentere den nye farvekoordinerede baby smølf? Yeah! Baby smølf er sandelig på optur med den blæ. Måske endda lidt for meget. Stor smølf! Det stykke stof må være fortryllet. Bare lad mig klare ærterne, gammel smølf. Baby smølf, kan du så se at komme ned derfra? Er det sådan, du behandler din yndlingsonkel? Hov, giv mig mine briller! Fang den smølf! Fang de briller! Det er utroligt. Utroligt så meget, jeg ligner Døde Smølf. Sig mig, hvad smølfer der her? Baby Smølf har fået en flyvende blæ på. En flyvende blæ? Du store, det må da være det sidste skrig. Der er ingen, der smølfer skæmte smølf, når det smølfer med smølfer overraskelser. Det kan man da kalde en overraskelse. Nej, baby smølf er på vej ned mod floden. Vi må og skal over floden. Der er ingen grænser for, hvor mange problemer en baby i en flyvende blæ kan flyve ind i. Se, Asrael. Der er en plettet engelsk solsort. Nej, det er en blåbrystet tossefugl. Nej, det er sørme en flyvende baby smølf. Det er da vist en sjælden art. Jeg må have den. Se, Asrael. Smølfen er landet i reden. Perfekt. Det her er jo den rene leg. Nu er jeg næsten op. Og når jeg får fingre i den vingeskudte smølf, så... Ja! Bare vent, jeg skal nok få pillet dig ned fra den rede. Det er Balthazar, der har lært mig det her trick. Han elsker at se ned på folk. Hvad? Nej! Nej, så pist væk din forvoksede fjerkost! Ja! Stille, Asrael. Vil du afsløre vores skjulested? Nå, lad mig nu se, hvad den gemene gribe er ude på. Nu har jeg chancen, Asrael. Denne gang kan det ikke gå galt. Okay, se nu efter. Fakir, Svamus, Skalagop, magiske reb, stig nu op! Det virker, Asrael! Det virker! Og op, tak!
ti dog stille med det dumme gaga. Du kommer med mig hjem til middag sammen med Asra. Nej. Sæt mig ned. Nej. Au, nej. Åh, oh, nej. Pas nu på. Åh, jeg giver op, Asrael. Det er vist fuglenes job at fange flyvende smølfer. Hej, gammel smølf. Hvorfor ser jeg så trist ud? Fordi babysmølf er væk, smølfine. Er babysmølf væk? Jo, babysmølf fløj væk i en fortryllet blæ. Den lille pusling var så besmølfet, at han... Ja, jeg er bange for, at han måske er væk for evigt. Og for altid, Obo! Det er altså min skyld, jeg skulle aldrig have sagt ja til at holde fri, Bo! Så, smølfine. Det er vores allesammens ansvar at smølfe på babysmølf. Jeg skulle aldrig have syet den blæ. Jeg savner at høre om græde. Og få hav og grød splattet ud på ens pæneste tøj. Jeg savner endda at få lov til at skifte hans blæer. Hvad? Babysmølf! Babysmølf! Du er kommet hjem! I for alt er glad for at se dig! Jeg tror, jeg ved, hvorfor Babysmølf er kommet hjem. Han har det vel ikke? Jo, Babysmølfs fortryllede blæ er som en slet ikke så fortryllende mere. Slottet, mens de er til tryllekongres. Jeg må hellere lukke flagmusene ud og gå i seng. Hvad var det? Der er et spilsår under mit seng! Lad mig komme væk! Du må ikke åbne døren! Onkel Gilbert, det er ikke særlig pænt at forskrække folk. Seaman, kan du ikke engang tage en spy? Meget morsomt! Hvad var det? Det er mine slægtninge. De prøver på at drive mig i graven igen. Prøv selv at se min dreng. Det kan da ikke passe. Jo, jeg er bange for, at det er sandt, havbart. Det er min fætter Fed og min kære tante Tomgang. Nej. De har stadig slet ikke støvet nok. Og der mangler edderkoppespinden. Figaro! Onkel Francis synger som en død krav. Alle puliati! Nej, nu har jeg da ikke en død mands chance. Det er min tante Fungus død to gange. Hvor er min supernuser Gilbert, Hanner? Gilbert! Det er derfor, jeg gemmer mig, Havbart. Jeg kan ikke udstå mine slægtninge. Jamen, hvorfor er de her? De dukker altid uinviteret op her. Fede med nogle penge. Tomgang og Fungus er altid på nakken af mig, og Francis, hans sang, kan vække de døde. Men når Værn og fru Dørlev kommer tilbage, vil det give mig skylden for det hele. De skal altså væk herfra. Det er sådan, det skal lyde. Kom hid, kære medsmølfer, for jeg, Dyde Smølf, har lavet et center for problemløsning. Hvad for nogle problemer kan du da løse, Dyde Smølf? Alle problemer, stærk smølf. Der findes hverken for små eller for store problemer. Jeg har et problem, Dyde Smølf. Der er ikke nogen, der har lyst til at åbne min overraskelse. Den smølfer jeg, skæmte smølf. Du er jo en geni, Dyde Smølf. Det var sjovt, skæmte smølf. Er der nogen af jer andre, der har et rigtigt problem? Jep, vi har alle sammen det samme problem. Dig! Du værdsætter tydeligvis ikke min utrolige sans for problemløsning, stærk smølf.
Døde Smølf, jeg har da et problem. Strålende, klumpe Smølf. Hvad er det? Maler, jeg tror, mit problem er, at jeg ikke kan finde et problem. altså, bare vent og se. Det er Havpart. Hvor gammel Smølf? Jeg har et problem, og han er den eneste, der kan hjælpe. Nå da, gammel Smølf er altså taget til tryllekongres. nej. Men jeg, døde Smølf, kan løse et hvert problem. Nå, ja, der er en spøgelsesfamilie, der hjemsøger surmulet slottet. Spøgelsermand! Vær ej urolig, kære Havbart. Jeg, døde Smølf, vil løse dit spøgelsesproblem. Her er den, Havbart. Døde Smølfs automatiske smølfer. Mander, hvad er den her til? Der er en klubbe Smølf! Sluk den! Sluk for den! Ups! Undskyld, døde Smølf! Klumpe Smølf! Få mig så ud herfra! Desværre kommer spøgelser kun ud om natten. Hvad skal vi gøre med dem, når de først er fanget? Det er problem, Smølf, for vi, når vi kommer til det. Sidste gang, jeg så dem, var de inde i rummet nede for enden af gangen. Men, og det er godt nok uhyggeligt. Hvad var det for en lyd? Undskyld, Smølfer. Det var min mave. Jeg bliver nødt til at finde noget mad. Jeg kommer om lidt. Hej, døde Smølf. Er der ikke ret koldt herinde? Jo, ifølge mine undersøgelser bliver det meget koldt, når der er et spøgelse i nærheden. Så der må være et spøgelse i den der. Men, synes du så ikke, vi skal smølfe et andet sted, døde Smølf? Vent nu lidt, vent lige lidt. Hvad havde vi regnet med? Lad os smølfe ham. Vent, vent. I jager det forkerte spøgelse. Bare smølf dine spøgelseshistorier. Det er ikke sådan, at vi blev spøgelsesmølfer i går, at du ved det. Nej, døde Smølf, du har ret. Vi blev spøgelsesmølfer i dag. I tager rolig fejl. Mander, han smølfede lige gennem væggen. Vi må dele os, så vi kan omringe ham. Jeg smølfer den her vej, og du smølfer den der vej. Okay, døde Smølf. Jeg ved, om der er noget mad herinde. Et spøgelse! Et spøgelse! Hjælp! Jeg håber ikke, de løjerlige væsner fanger mig. Heller ikke mig. Ja! Mander, jeg gjorde det. Jeg har fanget et spøgelse. Hey, døde Smølf, jeg fangede ham. Han sidder inde i skabet. Kan du høre ham? Ja, hvis du åbner skabet, så smølfer jeg ham. Nu! Kom an, spøgelse. Jeg skal smølfe dig. Stop! Hjælp! Stop! Halløj! Sådan en maskine kunne jeg godt bruge. Jeg troede lige, jeg var færdig. Eller skulle jeg sige endnu mere færdig, end jeg allerede er. Du milde. Jeg håber ikke, der er tilstødt min kære Gilbert noget. Hvad kan der ske? Han er jo allerede en spøgelse. Ikke til alle betænksomhed, må jeg sige. Fungus, tomgang Francis, der løber mærkelige skabninger rundt på slottet. Nå, det må være dem, der har fået ram på Gilbert. Vi må finde de to bæster og skræmme dem væk fra slottet. Ja, skræmme dem væk. Efter vi har befriet Gilbert, selvfølgelig. Men fatter du da ikke, at jeg er en af Havbars venner? Så let smølfer du mig ikke af spøgelse. Du er alt for gennemskuelig. Mener du det? Det er overhovedet ikke morsomt. Hvorfor skulle klumpesmølf være gået helt herned? Havbart, Havbart, Havbart. Klumpesmølf snubler og falder en hel del. Og den eneste vej, man kan falde, er ned. Og det var bare første halvleg. Og nu er det vist tid til anden. Nej, se! Som gammel smølf vil sige, store smølf. Nu kommer jeg og fanger jer. Tag det roligt, kære Havbart. Jeg smølfer den fæle skæftning med min utrolige autosmølfer. Nej, prøv lige at se, om der sidder noget løst. I det eneste, jeg kan se, er en spøgelse.
Hvad sker der her? Klubbesmølf, brug din autosmølfer! Lad mig give dig et stort knus! Alle pulianti! Skynd dig, klubbesmølf! Okay, Havbart, jeg prøver! Åh, oh, nej! Åh, hav! Tag det tomgang! Jeg har fundet op i Gilbert! Og så besluttede vi, at det eneste, vi kunne gøre, var at få jer ud af slottet. Hvordan kunne du dog gå med til sådan en plan, Gilbert? Du drev mig ud i det tante tomgang. Du har plaget mig i 200 år. Og jeg ved, at du vil begrave mig i svætter, tante Fungus. Og du vil prøve at låne penge af mig, fedt og fede. Nu du selv nævner det. Og du vil tvinge mig til at lytte til din sang. Man lever kun én gang. I kommer kun for at hjemsøge mig. Nej, det er slet ikke derfor, vi er kommet, Snut. Følg med, små venner. Vi har noget at vise jer alle sammen. Tillykke med spøgelsesdagen! Nå, ja, selvfølgelig. Det er jo min spøgelsesdag. Og vi håber, du får mange gode spøgefulde år fremover, kæreste Gilbert Basse. Lad os spise, drikke og høre mig synge. Bare de to første. Helt enig, fede. du sørger mig lidt på tår, kære Gilbert. Tak, tante Fungus, og tak for den bedste spøgelsesdag, jeg nogensinde har haft. Vokse op, fede. Det er på tide at tage hjem. Er festen slut? Lige et sidste vers. I dag er det Gilberts spøgelsesdag. Hvor synger du altså smukt. I dag er det Gilberts spøgelsesdag. Hurra, hurra, hurra. Er det ikke bare den største stemme, du nogensinde har hørt? Hurra for Gilbert, hurra. Slætninge, hvorfor mig? Tja, fordi jeg er heldig. Farvel, Gilbert! Jeg strikker nogle strømper til dig til jul. Du må virkelig komme og besøge os. Tillykke med spøgelsesdagen, Gilbert, og tak for lånet. Farvel alle sammen, og tak for festen. Jeg har virkelig sat liv i kludene. Farvel, smølfer. Farvel, onkel Gilbert. Tillykke med spøgelsesdagen. Tak fordi I hjalp mig, smølfer. Farvel. Farvel, Havbart. Og fremover, Havbart, hvis du får et stort problem, du ikke kan klare selv. Hvem siger du det så til? Spøgelsesmølferne.